Så vi er tilbage. Hvor er det sejt. Okay, nu bliver det altså lidt sværere. Nu har vi etableret, hvad Rip Rap Rups mor hedder. Men hvad hedder Anders Ans forældre? Okay, og I får nogle muligheder igen. Hedder det Hortensia og Rapmus? Altså Hortensia og Rapmus er det derovre. Hedder det Gustav og Annelise? Så er det der. Hedder det Bella og Gunnar? Så er det derovre. Eller hedder det Linda og Clemens? Så er det der. Og her skal man altså lige have studeret sin stammetavle godt og grundigt. Vi tager det lige igen. Er det Hortensia og Rapmus? Gustav og Annelise? Bella og Gunnar? Eller Linda og Clemens? Jeg fortryder. Okay, vi siger 3, 2, 1. Lost. Det er godt, du gik væk fra det, for det var ikke Linda og Clemens. Det var det overhovedet ikke. Det var heller ikke Bella og Gunnar. Hvor sikre er I, drenge? Der skaler på 1-10. Du er sikker. Du er ikke særlig sikker. Men det er godt, du bliver ved, når du står der, Peter, for det er fuldstændig rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Ej, men altså.